Det er næsten blevet hverdagskost at høre om virksomhedslukninger i disse tider. Og mediebranchen er lige så hårdt ramt som alle andre brancher. Senest er det den populære radiostation Radio 100 FM, der er erklæret konkurs. Men lider den lokale radiostation også under finanskrise og konkurrence? Jamen, jeg synes ikke, at man som sådan kan kalde det en konkurrence, fordi vi supplerer hinanden på flere rigtig gode måder. Og derfor er det da også trist, at nu for eksempel Radio 100 FM er i den situation, fordi de er jo samarbejdspartnere, vi er jo medspillere på det her marked, og på den måde kan vi alle sammen være med til at højne kvaliteten. Så det er så trist, at de er væk. Altså, det er det simpelthen. Politiet fandt frem til en 14-årig dreng fra Borup, der kunne sættes i forbindelse med tyveriet. Politiet træffer også andre, der dog ikke lige umiddelbart kunne forbindes med tyveriet. Den 14-årige. Der er jo en hel del ting, som gør det vanskeligt. Altså, vi har haft skiftende kulturministre, som har lovet bedre vilkår for radiostationerne. Selvfølgelig skal musikerne have penge for, at vi benytter deres musik. Det er en af de store økonomiske udfordringer fra radiostationerne. De tariffer er fuldstændig vanvittige høje i forhold til sammenlignende lande, ja, i forhold til hele verden. Altså, vi betaler rigtig, rigtig mange penge. Det er jo sådan, at vores lokale troubadour, Kim Schwarz, han snart kommer og giver koncert. Han har faktisk taget en tur til Sverige for at indspille nyt materiale, men han kommer altså. Koda og Gramix og musikerne dermed og forfatterne kan jo ikke undvære radiostationerne, fordi det er på de kommercielle radiostationer, at mange af nye musikere, også gamle musikere, får deres musik ud, for hvordan i alverden skulle folk ude i Danmark ellers vide, hvor og hvornår der kommer en ny plade, og hvad det er for nogle numre. Vi er så med til at promovere dem, og det synes vi er pragtfuldt, også fordi vi er med til at skabe nye stjerner i dagens Danmark. Og så bliver vi straffet økonomisk den anden vej. Det er sgu ikke rimeligt. Det er det ikke. Carsten Mogensen mener, at en lokal radio som Radio Køge har en helt åbenlys fordel frem for de kriseramte landsdækkende stationer. Vi beskæftiger os med de ting, der er i vores nærområde, hvor der er masser af rigtig gode historier, som vedrører både dig og mig. Og vi har jo en meget tæt kontakt til lyttere og virksomheder og annoncører, og derfor har vi blandt andet også rigtig mange medlemmer af vores lytterklub, og de er faktisk med til, at det her det kan løbe rundt, fordi at det koster altså, som sagt, en hel masse penge. Så jeg vil da godt opfordre både virksomheder og Køges befolkning til at støtte Radio Køges, og de er også sikre på, at i fremtiden de stadigvæk kan høre noget rigtig god musik, og høre, når borgmesteren har noget rigtig godt på hjertet, eller den modsatte har noget andet på hjertet. Ja, det er Shakira, og det er She-Wolf.